Når du starter med at bruge OneNote-programmet til Windows, vil det typisk se ud noget i den her stil heroppe i toppen. Der er altså adgang til en masse forskellige funktioner, og der er en lille hurtig adgangslinje her øverst, som vi også kender fra Word. For at give mere plads til at tegne på, så har jeg valgt, at den her linje ikke skal være åben, og det kan man fx stille heroppe i højre hjørne indstillinger for visning. Så jeg får kun vist faner. Det er altså de her menupunkter. Så nu fik jeg lidt mere plads at tegne på. For bedre at kunne nå de her hurtige genvejsikoner, når jeg står foran den elektroniske tavle, så kan jeg vælge at få dem vist under båndet. Så nu er jeg altså rykket i hvert fald et par centimeter tættere på der, hvor jeg står med pinden, så jeg ikke skal strække mig helt op i toppen af tavlen. Indholdet på den her hurtige genvejslinje kan man også indstille ved at gå ind under filer og indstillinger. Og hurtig adgang. Værktøjslinjen hurtig adgang. Så det er herovre i højre side, at jeg kan se, hvad for nogle øh, funktioner det er, jeg har i den her hurtig adgang linje. Og det er altså typisk dem, jeg bruger, når jeg står ved tavlen. Øh, så der er nogle pinde, og der er en, en hånd, som jeg kan bruge til at hive i, øh, i siderne med. Altså hånden kan bruges til at flytte rundt på indholdet her, uden, uden at ændre på det, men bare hive op og ned. Hvorimod den her med pil og bogstav skal bruges, hvis jeg vil gå ind et bestemt sted og, og skrive noget, noget, tekst. Så er det den, jeg skal have fat i. Så kan det være rart at kunne vedhæfte fil hurtigt. Så der kan jeg gå ind og vælge en fil fra harddisken eller fra skyen. Et viskelæder til, når jeg har tegnet forkert. Og endelig den her indsæt mellemrum, hvor jeg kan lave noget mere plads på tavlen eller jeg kan fjerne hvis der er et for stort mellemrum. Så det er hovedsageligt de funktioner jeg bruger og øh, man finder dem jo herovre i, i venstre side og så trykker på tilføj for at få dem over i, i den højre side, så at de kommer frem heroppe i i toppen af, af skærmen. Der er lige en lille ting med hensyn til øh, pennene. Fordi jeg har valgt nogle, øh, jeg har fem forskellige farver øh, med en rimelig pæn tykkelse. Og for at skifte, hvad for nogle pænde, man har i den her linje, så er det en lille smule bøvlet. Og der er også en overstrændingspænd for øh, det gør man her under tegning. Og så er det simpelthen rækkefølgen, som pænene er i her, der afgør, hvad for nogle pænde, der kommer frem heroppe i toppen. Altså jeg har for eksempel bedt den om at tage fem af mine favorit-penne. Så det er de første fem, der er her i toppen. Og jeg har også valgt en favorit overstrengningstusch. Jamen det er så den første overstrengningstusch, der dukker op her blandt mine favoritpinde. Og for at ændre på rækkefølgen af det her, der, kan man altså, der skal man ind og højreklikke på den pen man gerne vil have op, højere op i hierarkiet. Så hvis nu jeg gerne vil have den her grå til at komme frem i min lille genvejslinje, så skal jeg altså højreklikke på den og flytte den opad. Nu kom den derop, og jeg skal flytte den en gang til op. Nu har den overhalet den hvide i rækkefølgen, og det burde betyde, at nu er den grå kommet frem her. Så nu har jeg fået en grå pind, i stedet for den hvide, jeg havde lige før. Øhm. Nu har den hvide igen overtaget pladsen fra den grå, og det kan man altså styre, som man vil. Man kan også sende nogle flere overstrækningstusser opad, rykke dem opad i hierarkiet. Jeg har så kun bedt om at få en type overstrækningstush vist herinde under indstillinger. Det er den her markeringspen 1. Og derfor er det kun den markeringspind, som står så langt op mod venstre hjørne som muligt, altså den gule her, som kommer frem i min øh, hurtige adgangslinje her. Jeg bruger ikke overstrømstus så meget, men øh. så det er nogle af de indstillinger, som øh, som jeg har gjort for at få det her brugt på tavlen.